Hallo alle sammen. I dag så skal vi tekste med min vens storebror. Og min ven er her selvfølgelig. Hej! Ja. Nu skal vi skrive til ham her. Han er lige... Vi prøver at lave noget... Vi laver noget rigtig dumt. Ligesom... Ja, og vi skriver lidt på engelsk. Så hvis der er nogen, der kan engelsk lidt, så kommer de i hvert fald til at kunne det her. Og hvis der er ikke nogen, der kan engelsk, så ved jeg heller ikke. Så skal I bare ikke læse... Ja, så skal I ikke læse noget. Så siger vi bare, hvad vi har skrevet. Jeg har en god idé. Nej, nu skriver jeg. Du har allerede skrevet et brut, not bro. Bare skriv sådan, hej, er du stadig der? Eller? Hej. Hej. Hånd. Det Der står hånd. Ron. I don't know what that means. Hvad der skriver? Hej, er du Der. Hej, er du der? Hvorfor siger de, at jeg skriver det? Nå, det er fordi, det ikke er på dansk. Sådan. Er du der? Du Ja. der. Er du der? Er... Hej, er du der? Hej. Han prøver at stjæle telefonen fra mig. Er det umuligt? Maybe we can then write. Oh, oops. Bro, not bruts. Bruts. Det... ja. Bruts. Det... Det lyder ligesom sådan, bare sådan. It's brut. No. Brut. It's jeg glemte R. Nej, vi kan bare skrive it's Bendix, not brut. Nej, det er brut. No. Det er brut, ikke... Nej, det er ikke Nej, det er brut, nej. Sådan, man skriver brut. Det er sådan, skriver du... man med P. Har jeg skrevet B? Ej. Hvorfor har jeg skrevet B? Brut. It's Brut. It's Brut. brut. It's brut. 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 Ja, okay. Who cares? Det er sådan, man skriver det på dansk. Så... Not. Brut. It's en brut. Faktisk, hvad var grunden, at Not. vi laver en video? Fordi vi kan. Ja, okay. Not. Nå jo, det. Not hot. Jeg ved ikke, det var store bogstaver, han skrev med. Vi skal have hver eneste detail. Altså, hvor mange T? Brut det 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Brut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikke brut. Perfekt. Ja, Det er it's brut, not brut. It's brut not. Hvorfor skrev vi det? Det er fordi, Nå jo. vi skal jo... Det er jo to forskellige brut. Ja, det er et brud, der kommer fra ham, og et brud, der kommer fra os. Men så betyder det, at vi har bruttet på telefonen, og han har bruttet på sin telefon, eller? Nej, det tror jeg ikke. Ja, okay, det tror jeg faktisk ikke. Det kunne godt være, men det tror jeg ikke. Så. Det her, det kommer ikke til... Han skriver aldrig tilbage. Hvis... Ja, han kommer ikke til at skrive tilbage.
Han gider bare ikke. Han ved godt, at vi ikke prøver at gøre noget. Edgar. Ja, nu er jeg lige ved at læse. Edgar. Vi, ja. Igno. It's I know not Igno. Vi prøver hele tiden at gøre noget, så han kan blive ved med sine ting. Nå. Jeg kan også bare gøre det for en anden person. Ja, jeg kan prøve at gøre det med Vilas. Ja. Når vi er færdige med ham her. Med ham her. Ham her, som... Ja, ham her. Oh no. Today is gone. Okay, nu har jeg en anden ting. Vi kan... Tag den der med telefon. Tag den der med telefon. Vi tager den her. Vi tager den her. Tag den der med telefon. Nej, den her. Vi tager den her. Den der med computeren. Eller den der med... Nej, den anden med computeren. Den der. Nej, vent lige. Hvad med den her? Jeg vil gerne... Den med telefon. Den der. Nej. Den. Vi tager den der. Okay. Nej, vi tager den her. Okay. Vi skal lige se, om han rent faktisk stadigvæk er der. Nej. Nej. Jeg er dårlig til det her. Jeg forstår ikke noget. Yep. It's Prut, not Prut. Yep. Yeppies. Cookie. No. Vi venter stadigvæk på ham. Nu venter vi bare. Vi venter stadigvæk. Okay. Vi kunne også sende ham, eller vi kunne sende Vilas et billede af mig og dig. Bare sådan, ding. Ej, det ved jeg ikke. Fordi han skriver næsten aldrig tilbage. Det tager ham 2 uger at skrive tilbage. 2 uger? Seriøst, ja, sidste gang jeg skrev til 2, eller så tog det ham 3 dage. Men jeg venter. We are waiting. Imens vi tekster det her, så løber vi væk fra min lillebror. Så det er intens, det her. Vi løber væk. Vi venter på min lillebror. Eller nej, vi venter ikke på ham. Vi løber væk fra ham. Kom. Oh my god. Vi løber til væk fra min lillebror. Nej. Kom. Oh my god. Undskyld. Jeg gik ind i billeder. Det kom jeg til. Nå. Men vi venter altså stadigvæk på... Okay, nu skal jeg lige...
Jeg skriver lige noget. Okay. Jeg skriver lige. Nej. Texting. Oh my god. Jeg løber væk fra min lille brødre. Oh my god. Yes, der er du, Edgar. Kom, vi går den her vej. Okay, vær stille. Oh my god, vi gemmer os fra min lille bror. Ja. Okay. Ja. Der. Okay. Er du der? Ellie, er du der? Okay. Ej, fuck. Okay. Ja, du der. Så skal vi se på, hvad for en emoji. Hvad skal vi sende ham af? Lad os gå videre. Okay. Jeg tror, de er bare væk. Løb. Jeg forstår ikke, hvorfor vi tekster, imens vi løber væk. Mit knæ er væk brækket om. Okay. Okay, nu skriver jeg. Okay, han er der. Kom nu, det her. Okay. Jeg har en følelse, at han ikke kommer til at skrive særlig meget mere. Så det kommer